I dag lever vi vores liv i et stadigt hurtigere tempo. Vi bruger computere, smartphones og tablets for at kunne være opkoblet hele tiden. Men mange af nutidens websteder er alt for langsomme. Undersøgelser viser, at op imod 60% af brugerne ikke har tålmodighed til at vente i mere end 3 sekunder på, at en side skal blive uploadet. Ellers går man videre til konkurrenten i håb om en hurtigere respons. Men hvis siden opleves som hurtig, funktionel og problemfri, stiger chancen for, at man besøger den igen. Og igen og igen. For ifølge Google kan trafikken stige med hele 20%, hvis upload-tiden reduceres med blot et halvt sekund. Med Telia Web Performance gør vi et websted betydeligt hurtigere, end det er i dag. Vi sørger for, at indholdet altid er så nær de besøgende som muligt. Og optimerer webstedets ydelse til perfektion ud fra virksomhedens forudsætninger. På den måde får virksomheden et websted, som fungerer, uanset hvor, hvornår og hvordan det besøges. Derudover sørger vi også for, at webstedet altid kan håndtere en betydelig større trafik, uanset om den er ønsket eller resultatet af et angreb udefra. Telia Web Performance sikrer helt enkelt, at virksomhedens websted placeres højere af søgemotorerne, at de besøgende bliver længere og bliver mere loyale kunder, som gerne anbefaler stedet til andre. Med andre ord hjælper vi jer med at skabe en bedre kundeoplevelse og dermed et bedre resultat for virksomheden. Telia Web Performance. Global Reach. Local Excellence.